Jeg hedder Tobias. Jeg er 5. Jeg hedder Lisa. Jeg er 22. Jeg ved ikke, hvad siger fødder. Ja, en slags bedre massage end massører laver med fødderne eller sådan noget. Ja, okay. Hvis jeg har ondt i fødderne. Nej, Hvorfor ikke det? fordi hvis jeg ikke selv føler, at der er noget i vejen med det, så vil jeg ikke. Altså, hvis man havde problemer med fødderne og sådan noget, så er det vel en fodterapeut, man henvender sig til. Ja, det vil jeg godt. Også selvom det måske kostede lidt, men ikke fuld pris. Ja, det vil jeg godt. Det vil det i hvert fald. Det er man altid åben for, når det er med at forebygge. Altså, jeg har ikke selv problemer med det, men som du siger, hvis det er forebyggende, så kunne man da godt tænke sig at komme ud. Ja. Men altså, det ville være bedre, hvis det var, at sådan, at hun kom herop og så reklamerede folk.